Tweaks dækning af Computex 2018 direkte fra Taipei er blevet mulig med støtte fra Cooler Master. Cooler Master har et bredt udvalg af PC-hardware og tilbehør og er super aktiv i deres støtte til case modding communityet. Følg linket i beskrivelsen for meget mere information. Make it yours med Cooler Master. Er man til high-end vandkøling, så genkender man uden tvivl navnet EK Waterblocks. Den slovensk-baserede virksomhed var for første gang med som udstiller på Computex i år, og muligheden for at kigge nærmere på deres udvalg fik mig selvfølgelig en tur forbi deres suite på Grand Hyatt Hotellet. Og selvom jeg i forvejen er ret velbevandret i udvalget på IKs hjemmeside, så var der til min helt store fornøjelse en del ting, som jeg altså ikke har set før. For noget tid siden lancerede IK deres Fluid Gaming-serie af prisvenlige produkter, hvor kovret er skiftet ud med aluminiumstil i stedet for. Og der var som sådan ikke noget nyt med til den serie, men de havde en del forskellige prototyper med på forskellige dele, som måske kan ende med at komme i produktion. En af fordelene ved at arbejde med aluminium er for eksempel, at det kan farves relativt let med anodisering, som giver muligheden for et hav af forskellige farver. Men det er selvfølgelig også noget, der er med til at gøre produkterne dyre, og pt. Så er IK altså ved at undersøge, om det er noget, der er efterspørgsel efter, eller om folk hellere vil have, at det fortsatte fokus skal være på billige produkter. Så hvis I har en mening om det, så smid den endelig i kommentarfeltet her under videoen, og så skal jeg sørge for, at den kommer videre til vores kontakt hos IK Waterblocks. Er andre lidt alternative ting, så havde jeg også et udvalg af produkter med, som havde et finish i træ, som helt klart giver et noget mere unikt udtryk end de klassiske dele fra IK. Modsat de andre, så er det her faktisk noget, som man kan få fingrene i, hvis man vil, men det er altså ikke noget, som de begynder at lave i masseproduktion. Der er snak om måske at gøre det i et limited edition run, men IK har altså også lavet en speciel projektafdeling, hvor man kan bestille specielle produkter i stort set lige det materiale, som man har lyst til. Så hvis du fx gerne vil have en vandkølet PC med komponenter med lak og læder finish til den skumle kælder, så fremstiller de det altså til dig. Prisen bliver selvfølgelig ikke billigt, da det er specielt fremstillede enheder, men som de selv sagde, så kunne man altså få det stort set, som man ville, så længe det naturligvis var materialer, som rent faktisk kan bruges til formålet. Heldigvis så var der også masser af ting, som vi rent faktisk snart kan få fingrene i, og det der sprang mest i øjnene var opdateringen af deres CryoFuel-serie med deres CryoFuel Solid, som kommer i 7 forskellige farver. Og det er altså noget, IK har udviklet på i rigtig lang tid, og de kunne faktisk have lanceret det allerede for et år siden, men de valgte i stedet for at teste yderligere i et helt år ved hjælp af forskellige modder og verden rundt for at sikre sig, at kvaliteten den var god nok. Og det mener de altså, at den er nu. Mange andre væsker af den her type kan have problemer med, at de skiller eller danner bundfald, hvis der ikke er regelmæssig cirkulation, eller bare efterhånden, som væsken den bliver ældre. Men det burde IK altså være kommet udenom. Og væskerne, som var på display i deres suite, havde for eksempel stået, som de var i 3 dage uden cirkulation af nogen art, og de viste altså ikke tegn på at skille eller andet, men bare lækkert ensfarvet hele vejen igennem. Hvis man ikke er modig nok til at kaste sig ud i selv at lave et custom vandkølingsloop, så har IK her på Computex også lanceret deres RIO-løsning Fluid Gaming Hydra, som kommer med samme kvalitet som IKs øvrige komponenter, da det så vidt som muligt i hvert fald er de samme dele, der bruges til RIO-løsningen. Hydra kommer med deres nye Vardar RGB-blæser, så man også kan få sat lidt farve på tingene. Når nu vi er ved Vardar-blæserne og RGB, så kunne de også på Computex vise deres kommende Vardar X3M eller bare Vardar Extreme, som nu kommer med digital RGB, så der er mulighed for endnu mere avancerede effekter på lyset. Extreme kommer også med gummihjørner i forskellige farver for at reducere eventuelle vibrationer, som kan være med til at skabe støj. Hjørnerne de kan tages af og vendes, så de slutter helt tæt, både hvis man vælger at have sin blæser i push- eller pull-konfiguration. Som en kirsebær på toppen, så er IK også midt i et redesign af deres produkter. Det kommer ikke til at være et stort eller gennemgribende redesign, men små detaljer, som skal være med til at få deres produkter til at skille sig ud. Og som man kan se på de nye CPU-blokke her, så kommer der en lille udskæring i bunden af blokken, og alt efter hvilken blok og konfiguration af blokken man vil have, så kan den fx også være oplyst af det indbyggede RGB-lys. Det er et grafisk element, som kommer til at gå igen i alle deres fremtidige produkter, så man vil også kunne se det på f.eks. deres radiatorer, men det er altså en diskret del af udsmykningen. Det sammen med andre mindre detaljer, som muligheden for f.eks. oplyste IK-logoer og andre små tweaks, synes jeg klæder tingene rigtig godt. Som grundlæggeren af firmaet Edward forklarer mig, så er det altså ikke ment som en revolution, men snarere som en evolution af deres produktlinje. I det hele taget var det super fedt at se, at de hos IK arbejder så meget med produktudviklingen, som de gør. For selvom de i rigtig stor stil har en løsning, der virker, så vælger de altså at videreudvikle på den og tilføje små detaljer hele tiden. Jeg ser allerede frem til at prøve deres nye CryoFuel, og jeg tror, jeg vil vente med at samle mit adskilte vandkølingssystem derhjemme, indtil jeg har fået fingrene i det. Og hvis alting flasker sig, så har vi også snart et ret stort projekt på vej til YouTube-kanalen i samarbejde med blandt andet IK Waterblocks og Corsair. Så det er altså noget at se frem til der. De fleste af de nye produkter bliver tilgængelige via IKs hjemmeside i løbet af den kommende tid, så hold endelig øjnene åbne der, hvis der er noget, der har fristet jer i de nye ting. Tusind tak, fordi I kiggede med i endnu en Computex-video, og selvfølgelig stor tak til Cooler Master, som har gjort det muligt for mig at være afsted hernede. Der er rigtig meget mere på vej hernede fra efterhånden, som jeg sveder mig igennem møder og redigering. Så husk at følge med lige her på kanalen. Vi ses i den næste Computex-video inden alt for længe, lige her på Tweak.